hvordan kan noe som dette hente? Jeg følger jo. Sonja efterlod en besked hos mig om, at jeg skulle kontakte hende. Sonja, hun er blevet meldt savnet, så vi er ved at organisere en eftersøgning. Men så er det jo nogen, der var efter hende. She wanted to join us in that fight against the destruction of the natural habitat. Det her, det er måske den største sag, vi nogensinde har haft i Færøerne. Hun fortalte, hun følte, hun ikke kunne stole på nogen. Jeg tager en sag. Ikke før, jeg er kommet til bunds i det her.